Velkommen her til mit køkken, hvor jeg i dag skal lave måske en af mine yndlings dessertkageopskrifter. Det er en opskrift på en lakridskage, og til den har jeg tilføjet noget hvid chokoladecreme og en masse friske hindbær. Det er en opskrift, jeg har fået af en god veninde, som jeg tror, hun har hentet på nettet et sted. Jeg har i hvert fald set mange hundrede forskellige variationer over samme kage, men her er i hvert fald min variation. Til den hvide chokoladecreme, der skal bruge nogle hvide chokoladeknapper, og jeg har i noget vand her lagt lidt husblas ned i, og så skal vi lige have gang i at varme noget piskefløde op. Kagen her skal faktisk først spises i morgen. Selve lakridskagen har rigtig godt af at stå på kølen natten over, så bliver den meget mere lækker, og den samler sig. Det er en ret sådan fed og tung kage, og den er bagt helt uden hvedemel, så den er sådan lidt porøs, hvis man lige spiser den direkte fra ovnen. Det samme med den hvide chokoladecreme, den skal også helst stå og sætte sig i køleskabet i hvert fald 3-4 timer, før man begynder at piske den fast. Så nu laver jeg lige kagen og den hvide chokoladecreme nu, og så tror jeg, at jeg i morgen ved eftermiddagstid vil anrette den, og så kan vi få det til kaffen. Jeg holder rigtig godt øje med piskefløden. Jeg har ikke lyst til, at den skal begynde at koge. Jeg vil gerne have, at den bare lige ligger under kogepunktet. Så hælder jeg bare lige en lille smule fløden over chokoladen. Sådan cirka halvdelen, og så lader jeg det lige stå et øjeblik. Og så rører jeg det sammen om lidt. På den måde så sikrer jeg mig, at chokoladen bliver opløst, og at man får en jævn og homogen creme. Så tager jeg lige den udblødte husblas, der er lige et enkelt blad, og dumper op i den varme fløde. Og så har jeg sådan en økologisk lime, og jeg synes, det er rigtig vigtigt, når man bruger limeskal i madlavning, at det er økologisk. Så en lille smule af det for lige at give et pift til opskriften. Nu skal den her creme bare på køl til i morgen, så nu putter jeg lige noget film henover. Som jeg lige trykker helt ned på overfladen, det er for at undgå, at der danner sig en masse kondens. Nu vil jeg gå i gang med at lave selve lakridskagen, som skal være bund for den her hvide chokolademousse, jeg lige lavede før. Og til det skal jeg lige have smeltet noget smør. I mellemtiden kan jeg lige piske nogle æg og lidt sukker. Og det skal piskes helt hvidt og luftigt sammen med en smule rollekridspulver. Nu smøret her helt smeltet, og det er stadigvæk dejligt varmt. Det bruger jeg faktisk lige varmen fra smøret til at smelte chokoladen. Så har jeg nogle mandler her, som jeg lige vil blende til helt fint mandelmel. Man kan også bare købe mandelmel. Det er ret dyrt, synes jeg nogle gange. Og jeg synes egentlig, det bidrager meget godt til smagen at bruge de her rå mandler, som ikke er blevet afskallet først. Så det kan jeg godt lide. Men det er klart, det er jo lidt efter smag og behag. Så vender jeg lige mandelmelet ind i æggesnapsen her. Og i med den her chokolade-smørblanding. Den helt særlige årsag til, at den her bageform den skal fores den helt stram i bagepapir, det er fordi, at den her kage er meget snasket og usammenhængende, når den kommer ud af ovnen. Og jeg vil gerne kunne komme den på køl, og så vil jeg gerne selvfølgelig kunne løfte den ud af formen. Og der har jeg ligesom brug for et eller andet at tage fat i. Så skal der lige drysses lidt chokolade ud over. Så får kagen simpelthen lige en tur med sød lakridssirup, som synker ned i overfladen. Så fik jeg også kølet min lakridskage ned, som blev bagt færdig i går, og nu har den stået sådan en nat over køleskabet. Den blev dejligt fast og helt kold, og sådan synes jeg, den skal være. Det er rigtig vigtigt at vide omkring sådan en creme som den her, der har været varmet op, og så skal den køle af i køleskabet, at den skal være fuldstændig køleskabskold, og det vil altså sige sådan en 5 grader, for at man kan piske den stiv igen.
Hvis det er, at den er for varm, så vil den skille, og den vil egentlig aldrig rigtig blive fast. Når den har stået på køl her natten over, så er kagen, i modsætning til når den er friskbagt, så er den faktisk sådan helt fast i det og næsten sådan lidt konfektagtig. Og så er den super nem at håndtere, specielt mens den er kold, så er den, som I næsten kunne se før, så er den helt hård og fast, så det er meget nemt at flytte rundt på den. Så placerer jeg den her hvide chokoladecreme oven på kagen, og det gør jeg ved at lige lægge den på midten her. Så kan jeg ret nemt bare lige ved lige så stille og puffe til den. Få den smurt ud til kanten. Det er så noget nær at komme i himlen det her, hvis man lige spørger mig, hvad jeg siger. Det er måske en af mine yndlingskombinationer. Det er hindbær, hvid chokolade eller lakrids. Jeg vil lige give den lidt friskrevet limeskal på toppen. Det er simpelthen det her, jeg elsker ved det, jeg laver. Det er, når man har bagt sådan en kage, og duften af friskrede lime og så videre bare breder sig her i køkkenet. Nu vil jeg servere den her fine kage for min veninde Marie, og jeg håber, hun bliver rigtig glad, for jeg har hørt, hun er vild med lakrids ligesom jeg selv. Tusind tak, fordi I har lyst til at se med, og jeg håber, I vil følge med en anden gang. Måske I også kan følge mig her på YouTube som Annemette Foss. Derudover, hvis I har lyst, så kan I finde mig på Facebook og på Instagram.